hele mit hjem er væk. Det er væk. Fuldstændig. Jeg har intet tilbage. Sindssygt. Malustella forsøger at fordøje det mareridt, der har ramt hende og familien. Alle deres ting er brændt, og det er uvist, om huset nogensinde bliver beboeligt igen. Ja, så hvis jeg kunne spole tiden tilbage og slukke den brand derude, så havde jeg gjort det. Jeg vil jo have mit hjem. Jeg vil ikke have alt muligt andet. Og det er jo ikke kun vores hjem. Godt nok har vi ikke boet her så længe, men jeg er kommet her lige siden huset det blev bygget færdigt. Det var min mor og morfars hus. Det minder mig også om dem. Jeg er kommet her næsten hver uge de sidste 12 år. Og nu har jeg boet her. Jeg håber i hvert fald bare, at huset det kommer til at ligne nogenlunde det, vi havde før, fordi det er jo ikke, det er jo ikke kun os, det er jo min mor og morfar, der er i det hus her. Jeg tror, det bliver svært. Vi skal starte forfra med alting. Vi har ikke andet end det, vi har på os. Men stadigvæk så er vi jo i live. Det er jo det vigtigste. Men det er stadigvæk hårdt at se på ens ting. Ens hjem kan brænde op.